Nu skal I med en tur på jagt. For jagt, det er nemlig det, jeg brænder for, og det er det, jeg vil fortælle lidt om nu. Det, jeg vil fortælle om, det er bukkejagt. Og bukkejagten går ind den 16. maj ved solopgang. Så den 16. maj, tidlig om morgenen, der plejer jeg at stå tidligt op og lave en god kande kaffe. Og så kører jeg ud i sommernatten og finder et godt sted at sidde, hvor jeg kan sidde og mærke, hvordan hele naturen kommer til live, og solen står lige så langsomt op. Og jeg håber selvfølgelig på at være heldig at se nogle dyr. Som regel så ser jeg et eller andet, men bare det at få lov til at sidde helt uforstyrret ude i naturen og se alting vågen er en helt fantastisk fornemmelse. Når man skal være på bukkejagt, så sidder man typisk helt stille og venter på, at der kommer et dyr forbi. Alternativt så kan man benytte sig af en jagtform, der hedder pyrs, hvor man går lige så stille rundt. De jagtarealer, jeg har til rådighed, er ikke så anvendelige til sådan noget, så jeg sidder som regel i sådan en hoksit, som den der ses på billedet her, og venter på, at der kommer et dyr forbi. Den 16. maj, der er det, der jagten går ind på, det er sådan en som ham her, nemlig råbogen. Det er Danmarks mindste hjorteart, og det er den, der er flest af os, men det er et helt utroligt smukt dyr. Og som man kan se her, så har den råbogen, altså hannen var rådyret, en opsats oven på hovedet. Og det er jo selvfølgelig sjovt, hvis den har en, og spændende, hvis den har en stor opsats, men for mig der er det nu ikke det, der har en helt stor betydning. Det jeg synes, der er dejligt, det er at kunne få lov til at være en del af naturen, og få lov til at skaffe mig selv et måltid mad, som jeg ved kommer fra et dyr, som har haft det godt lige til allersidst. Der er mange, der synes, at det er en synd for at slå dyr ihjel, og det kan man måske have ret i, men jeg synes jo, at alternativet, som kunne være det, man ser her, nemlig grise, som bliver opfostret i fangenskabet, er meget mindre attraktivt, og jeg kan med god samvittighed spise en lækker bøf fra et rådyr, som jeg selv har skudt.